Det kan da være ordentligt sweet, mand. Så er vi så inde i fremtiden. Folk elskede cannabis, det var en dejlig urt. Folk synes, det var så dejligt. Der skete bare det her, at det var ulovligt, og det var rigtig, rigtig ærgerligt. Men så Københavns Kommune, efter 117 gange, de har spurgt regeringen, om de må lave legale cannabisbutikker, sagde regeringen, okay. Grænse. Det er os, der skal tjene pengene. Det er os, der skal lede det hele. Vi er Københavns Kommune, og vi skal nok finde ud af at importere det og sælge det. Der er masser af penge i ham, bare den ikke er fri. Efter at have hentet en god pusher, ville de selv være pusher lige pludselig. Men så var der altså også medicinalindustrien. De vil også have deres del af kagen. Altså, det er os, der er eksperterne. Vi ved, hvad der foregår i menneskekroppen, så vi bliver bestemt nødt til at være indover. Og så lavede de en masse tuskhandler imellem sig, fordi de ville dele magten mellem sig. Det var magtkorruption, så det ville noget. Men hov, hvad er det, jeg ser nu? Gud, nej, hvad er det? Nej, jeg tror, jeg har blevet røvsterne ved at kalde det en hashpsykose. Den der fiktive sygdom, der slet ikke eksisterer. Hashpsykose. Den der fiktive sygdom, der slet ikke eksisterer. Gud, jeg ser en UFO. Gud, nej, der er en alien. Nej. Gud, hvad sker der? Nu? Vær helt. Jeg kommer fra planeten Sirius. Og vi har haft kendskab til hampen i 7 trillioner lysår. Min intuition sagde mig, at der var noget i vejen med hampen. Så jeg kom lige til planeten Jorden for at tjekke situationen. Det er godt. Det tror jeg, du har ret i. Fordi at hampen er altså ikke fri. Shiva sagde, at den skulle være fri for evigt, og så kommer der nogle mennesker og sætter sig på den fuldstændig. Ja, det kan jo ikke være rigtigt set. Jeg tror, jeg bliver nødt til at ringe til Shiva. Ja, det tror jeg er en god idé. Jeg siger ja. Jeg ringer for at fortælle dig, at vi har en situation her på planeten Jorden. Hampen er ikke længere fri. Hampen skal være fri for evigt! Shiva blev rasende. Rigtig rasende. Shiva gik amok og smadrede det hele. Shiva var nedbryderen. Hampen skal være fri for evigt! Det sagde Shiva, og I hørte det selv, og så kom den gode hampefæl lige pludselig ind.
Det sagde Siva, og I hørte det selv, og så var den gode hampefæk. Er den gode hampefæk fri, hersk for evigt? Og således skete det lykkelige, at hampen blev fri. Den danske landmand kunne nu frit dyrke hamp. Her har I den danske landmand. Der kaster hampefrø ud til jer. Og for evigt, og der er ingen stress til nogen ryger i Danmark. Og snip, snap, snude. Så var den historie om fri cannabis ude. Farvel. Bum, Siva. Tak til Siva.